ser du nøgter vi til nær 5000 meter? Jeg er egentlig ikke super tilfreds. Jeg havde en lille drøm om at løbe under 17 minutter, og der var jeg langt fra, men jeg har måske heller ikke givet mig selv de bedste forberedelser de sidste par dage. Hvor var taktikken til i det? Det var egentlig at lægge hårdt ud og så se, hvor længe jeg kunne holde. Det var så ikke så lang tid, men det er god træning om igen. Så det er jeg egentlig fint tilfreds med. Men det så også at du var til triathlon i Jørskvælde. Har du sett sig i bøjene? Ja, altså først og fremmest så løb jeg jo 10.000 meter hernede i torsdags. Og så sprint-triathlon i går, så det er alligevel en relativt hurtig 10'er i torsdags, og så en ret hurtig 5'er i går også. Så der er ingen tvivl om, at benene de stod af efter 2 kilometer i dag. Ja, det var skyldigt. Skal du være til nække kapping, kanskje? Nej, jeg stopper nu, så må det være nok.